Sådan der, og så lidt den der ned. Hvordan kan du mærke, at du går på Europas bedste ingeniøruniversitet? Det faglige niveau, det er virkelig af høj kvalitet. Det er den nyeste teknologi, der bliver undervist på. Det synes jeg, det giver mig ro i maven. Så ved jeg, at jeg valgte rigtigt. Det var også en af grundene til, at jeg valgte at gå her. Jeg er med til at løse problemer, som kan afhjælpe noget i den virkelige verden. Det gør jo lige pludselig, at det bliver meget mere virkelighedsnært i forhold til, når man rent faktisk skal ud og arbejde. Men samtidig så er det også en kæmpe motivationsfaktor, at det, du sidder og laver i din dagligdag på studiet, rent faktisk skal bruges til noget. Hvad vil du sige er det bedste ved din studie? Uden tvivl gruppearbejde. Det hele går bare op i en højere enhed, når man er en gruppe. Man kan bare levere meget mere, end hvis man var en om, synes jeg. Vi kan bruge hinanden til at skabe et bedre produkt. Min gruppe og jeg har lavet robot, der skulle kæmpe ud de andre robotter i klassen og de andre grupper. Det er det menneskelige aspekt i den måde, vi arbejder på, som gør det fedt at studere på AU. Jeg føler mig stolt over at gå på Aalborg Universitet. Jeg går på Europas bedste ingeniøruniversitet.